Det er klogt, det er modigt, og det er sjovt også til allersidst. Hun lige tvister den der, hvor hun siger, at jeg er noget så fuld af moral. Gud, hvor hun regner med. Grunden til, at Tove Ditlevsen er en af de største i dansk litteratur, det er, at så mange læsere har hende med gennem hele livet. Vi er jo her i sådan nogle steder, jeg elsker, i et arkiv. Og de her bøger, vi alle sammen ligesom ser her, det er også noget, det er jo et billede på, hvor mangfoldig og rigt et forfatterskab, vi har med at gøre. Jeg ser tit hendes forfatterskab som sådan en uro, der består af alle mulige forskellige genrer. Hun skrev digte, hun skrev noveller, hun skrev romaner. Og alt det flagrer rundt, og når man er 20 år, så plukker man noget ned, og når man er 40, noget andet, og når man bliver 66 som jeg, så hiver man noget helt tredje ned og ser noget nyt i, især synes jeg, hendes poesi. Hun viser os noget, som vi selv har svært ved at sætte ord på. Det er så hyperenkelt om noget, der kan være så svært at formulere. Og at være lidt sindig. Hvor sødt at forarve. At elske og svigte og elske igen. Hver time at leve, at vælge og vrage og eje sig hele kaskader af mænd. Men ak, jeg må tøjle de syndige lyster, for paradistanken er alt for fatal. Så jeg lytter ikke til farlige røster. Ak nej, jeg er noget så fuld af moral. Det er fedt. Det er klogt, det er modigt, og det er sjovt også til allersidst. Hun lige tvister den der, hvor hun siger, jeg er noget så fuld af moral. Gud, var hun ej, vel? Altså, hun havde også noget moral, men hun havde også umoral. Der er jo en ærlighed og en oprigtighed, og så er der det her mod i hende til at være den, hun er, og det her mod til at drømme om det lidt sindige liv, som hun synes var det fedeste liv. Altså, det var det, hvor man tog nogle chancer og løb med risiko og andet. Hun vågede virkelig at være sig selv. Det er måske noget af det sværeste som menneske, hvad enten man er kvinde eller mand, det er at turde være sig selv, på godt og ondt. På tur til Norge med Torgild Bjørnvig og Claus Rifbjerg, de er tømmermænd alle tre, kan man se. Jeg synes noget af det, der er enormt spændende at kigge på i dag, hvor vi har et helt andet, heldigvis, kvindebillede og en helt anden måde og nogle helt andre rum for, hvad en kvinde må være i dag. Der må man jo sige, at Tove Ditlevsen levede en tid, hvor rummet var vældig snævert, og hvor hun virkelig brugte albuerne og forsøgte at sprænge det hele. En af hendes elskede skrivemaskiner, det var altid af mærket Erika. Og den her maskine også særlig, fordi at det var jo den maskine, hun tog med, når hun var indlagt på psykiatriske afdelinger, ofte lukkede afdelinger. Hun var jo ligesom flygtet ud af et brændende ægteskab og familieliv, og var så igen indlagt på grund af misbrug og dårlige nerver, som man blandt andet kaldte det dengang. Og så sad hun så herinde i fred og ro og kunne få gang i sit forfatterskab igen, og kunne hjælpe mig. Hun sad også og skrev på sin brevkasse, hvor at kvinder, der var strandet i deres ægteskab og familieliv, skrev og spurgte Tove Ditlevsen om råd. Tove, som sad på en psykiatrisk afdeling på grund af et kuldsejlet ægteskab og familieliv. Så det er en af de mange paradokser, og en af de vidunderlige historier om hvor det var, hendes forfatterskab blev til. Ikke mindst på psykiatrisk afdeling. Ved siden af alt det mørke og det depressive, så havde hun altså det her lyse lattermile også. For mig er et faktum, det er, at Tove Ditlevsen var en kæmpestor humorist. Altså, hun skriver for eksempel om sådan nogle intellektuelle, velbegavede mænd. Det er mærkeligt, at de bliver dummere og dummere for hvert stykke tøj, de lægger. Og sådan nogle one-liners kunne hun jo fyre af i en grad, så hun, altså det var sådan lige at trække tæppet væk under magten, ikke? Hun var frygtløs, hvad det angik. Så jeg har meget gerne i bogen her ville prøve at trække nye læsere, og måske folk, der ikke kender Tove Ditlevsens forfatterskab så godt og ved, hvor rigt det er, ind i de der mere humoristiske sider af hende også. Fordi det var en del af hendes oprørske kraft også. Humoren blev et våben, simpelthen. Der er vi ligesom i slutningen af hendes liv, hvor
hvor hun egentlig havde opgivet at se pæn ud. Altså, det var ikke noget issue for hende at skulle være smuk. Tværtimod, så ville hun også rent portrætmæssigt gerne se ud som en kvinde med, som hun kaldte for, sejlgarnshår. Det, jeg elsker ved det her billede, det er jo det her igen, at selvom det er en hærget kvinde, et hærget menneske, som er i en svær fase af sit liv og har forsøgt at tage sit liv flere gange og andet, altså, så er der det her smil, så er der det her lyse i hende også. Noget, man kan lære af som menneske af Tove Ditlevsen, af hvor sort det end ser ud, kan man også mobilisere noget lys og noget humor og noget livsglæde. Det må kunne siges på 200 sider. Selv det mest vilde og komplicerede liv må kunne sammenfattes på 200 sider. Det har egentlig været min ambition med denne her bog, og jeg håber vildt, at det er lykkedes mig, for hun er ikke nem at holde styr på.